Hey, kom med! Velkommen til. Igen i år søger Camp 5 minutter en plads på Clean Out Loud. Det gør vi, fordi vi går virkelig meget op i en god stemning, et kvalitetsmiljø og en bæredygtig stemning, hvor at alle kan være med. Kort sagt går vi op i kvalitetspavilloner og huse, der holder. Vi sorterer! Ja! Her! Metal! Og madaffald!